Ja, men vi skal forklare kraftens veje på venstre side af case vejtaskeren. Og motoren af, der har vi en 2-rimper dam. Den bliver altid trukket rundt, uanset hvornår det er. Den går videre på den rem herovre til højtrykspumpen og så slagtrykspumpen. Og hvis vi så, så på den remskive, der sidder så en remskive mere til vores tømmeanordning. Og for at stramme remmen til den, så har vi det stempel her, der strammer op, når vi skal tømme tanken. Den rammer så videre til remskiven her, som går ud på tandhjul her, hvor der så sidder en springbold her, hvis nu du skulle komme et eller andet i klemme eller noget. Og så det tandhjul her, det er til tømmesneglen. Vi trækker tømmesneglen, og så har vi de to tandhjul her. Det er vores bundsnegl i tanken. Og så har vi strammerhjul, og så ja, bare mellemhjul. Når vi går tilbage til motoren, så har vi et gear, der går herned ud til vores hovedrem. Og så hovedremmen, den render over på den anden side af maskinen. Og for at stramme hovedremmen, der har vi så en hydraulisk remstrammer herinde, der strammer remmen op, når vi vil bruge værket.